Så nu laver vi lige en hurtig tur af hotelværelset. Jeg kom lige ind ad den her dør, og vi kigger herned. Se. Det bliver nok for kort for mig. Finder vi ud af. Hyggehjørne. Der. Fjernsyn. Vindue. Lyseren. Vi vender dem igen. Toilet. Show. Vi laver lige et hurtigt review af den her seng. Anelse kort måske. Han har lukket mig ind. Han var skide fuld. Og jeg tror ikke, jeg har betalt noget endnu. Find ud af i morgen. Ses.